Vi har igennem længere tid haft det som et fast del af vores program, at vi har haft morgensang endda til et personale med på over 100, da vi startede. Nu er vi nok nede omkring 85, men det har været en god måde at holde samling på vores personale. Det er faktisk vores eneste helt faste personalemøde, hvor vi er der alle sammen. Og så benytter vi så lejligheden til at udveksle nogle oplysninger på tværs samtidig. Men det, der binder os sammen, det er faktisk lige ved de møder, der er det musikken. Og det har alle været glade for. Og jeg kan sige, at da jeg startede her som leder, der vidste jeg ikke, om jeg skulle fortsætte den tradition, der var. Men det blev efterspurgt af medarbejderne, og så gik vi i gang. Og nu har det så kørt i hvert fald i 5 år, og det fungerer rigtig godt. Og i det hele taget er det en rigtig god måde at få at se hinanden på. Og det har en god effekt i forhold til socialisering. Det at vi ser hinanden på en helt anden måde, når vi også synger sammen.